Her ses et kig ind i museumsbutikken ved hovedindgangen. Og her ligner det jo en kø på Kongevejen. Alle bilerne er på vej til Frilandsmuseet og se de to Morris maskotter i anden række. Og så kommer der trævarer med meget mere. Fristelserne er store. Og her er alt godt til køkkenet. Hej. Velkommen til Frilandsmuseet. Det begyndte egentlig i 1897. Bernhard Olsens ønske var, at folk skulle se, hvordan man levede i ældre tider. Hvordan man døde. Og han ville gerne vise det i naturlig størrelse. Og så i 1897. I 1901 blev det for småt inde i Kongens Have, hvor de første to huse stod. Så han kom herud, fandt noget at bygge på, og inden det blev 1960, så var der en 40-50 forskellige huse her på dette unikke sted. Og velkommen til Frilandsmuseet. Hvad skal de se, synes du? For det første, så skal de komme nogle gange, for de skal ikke nå at se hele museet første gang. Og det, som jeg håber, at de oplever, det er den her fornemmelse af virkelig at træde tilbage i tiden. Jeg synes jo, Frilandsmuseet er det bedste bud, analog bud på en tidsmaskine. Når du går ud af de her grusveje, så skal det jo være som at gå en tur ud af landevejen for 100, 200, 300 år siden. Du bevæger dig fra den ene landsdel til den anden, og det er jo ikke kun bygningerne, det er også haverne og landskaberne, gærerne, hegnene, vejene, grøfterne. Men det er den her fortættede stemning, som man skal opleve, når man går her. Og så læg mærke til alle detaljerne. Det synes jeg jo er så fantastisk. Og det er jo ikke fordi, jeg vil skrue tiden tilbage, bare fordi jeg nu har snakket tidsmaskine. For det har været et hårdt liv i gamle dage ude på landet. Men alligevel, kig ind i køkken og stue og bryggers og se, hvor lidt man egentlig kan klare sig med. Og hvor rustikt det er. Og samtidig så er der tænkt over detaljerne. Der er jo dejlige små detaljer alle steder. Om det hasper eller kroge eller profiler på vinduerne. Ja. Så det håber jeg, folk vil mere. Og hernede, der har vi så et hus, der hedder Stenstrup. Og det er sådan et aktivitetshus. Det kan være, at du ved mere om det, end jeg gør. Jeg ved i hvert fald, at det har ligget på magasin siden 1937. Det blev opdaget i 20'erne. Okay. 1920'erne af nogle museumsfolk, der gik ud af landevejen dernede midt Fyn, syd midt. Og så det her fantastiske hus, som er anderledes, fordi det er et gavlhus. Det vil sige, at det lå med gavlen ud mod vejen, og der er knægte under første salen, så første salen rager en anelse ud over stueetagen. Og det er jo ellers noget, vi kun kender fra byhuse. Det var sådan en måde at signalere lidt overskud til sådan nogle unødvendigheder. Ja, okay. Ja. Det er genopført, som det så ud i starten af 1800-tallet, men der er forskellige tidssnit i det. Ja. Så du kan også sådan arkitektonisk og stilhistorisk gå på en lille rejse igennem huset og se forskellige broseringer og forskellige gulvbelægninger og sådan noget. Okay. Og så er det vigtigste selvfølgelig, at alting i det her hus må bruges. Så man må ligge i alkoven og sidde ved langbordet, og du må have ild i det åbne ildsted, og du kan have dyr i stallen, og du må arbejde i haven og høste afgrøderne, og du må sidde inde i øverste stuen og skrive med blæk. Og det er jo så det, landsbylarvet sørger for. Her er vi tæt ved indgangen. Det er de frivillige, der er på vej hen til hestevognen for at blive kørt ned til Stenstrup. Nu er vi godt på vej. Nede i Stenstrup, der kan man lave mange ting, og det kan publikum og gæsterne også. Og det sørger de frivillige for. I øvrigt er det en god idé for alle vores gæster, at de tager sådan en tur med hestevognen, fordi så får man set en stor del af museet på relativt kort tid. Danner sig et overblik. Og så er vi ved at være der.
så kommer vi til Stenstrup se fra forskellige kanter, også ovenfra. Her der er det gavlen. Vi ser, det er den, der har vendt ud mod gaden, den gang, hvor vi havde det stående over på Fyn. Og nu ser vi igen det hele lidt for oven. Og det er, jeg synes, det, der er meningen med meget af det, vi har lavet her, det er, at man kommer til at se Frilandsmuseet fra en kant og en vinkel, som man ikke ofte ser den. Og igen et lille kig ud over den plads, grønne græsplæne der, hvor vi meget tit har teater og skuespil og andre lege. Så et kig på skorstenen. Igen, der var lige et kig til smedjen. Så er vi her. Skrivestuen. Og her der ligger forskellige ting. Blandt andet ligger den her, og der står vores årstal på 1810. Og egentlig så er vi i 1812 lige nu her. Det er noget, vi leger. Det er et manglebræt, og det her det er specielt. Det er meget, meget fint. Det er meget fint skåret. Det her det er sådan lidt mere brugbart i dagligdagen. Og her, der er, jeg vil lige sige, det er fyrtøjet, men det er det ikke. Det er vores, her tænder vi normalt op og laver forskellige ting. Blandt andet pandekager, noget grød og æbler, der bliver stegt. Og hvis vi lige kigger ind her, så er det jo der, hvor alle tingene står. Alle vores. Her står der nogle snittebænke, som normalt, når vejret er rigtig godt, er udenfor. Og så er det faktisk der, hvor børn og voksne kan sidde og snitte, lave knive. Det gør de meget. Og lære at bruge alle de værktøjer, vi har til dem. Hej Gerda! Kommer du der? Nej, hvad er det fint? Ved du hvad? Har du tid? Ja. Prøv at se, du fortalte mig engang noget om den der kalender, som står heroppe bagpå. Kan du ikke lige prøve at fortælle mig det igen? Jeg kan ikke helt huske det. Det kan jeg da godt. Hey. Det er jo sådan en måde at forudsige vejret på i det kommende år, sådan så man kan vide noget om, hvordan det høsten bliver. Og man starter 25. december, første juledag, med at lave den første runde cirkel på bjælken, og lave en streg ned midt igennem. Så er den første del af cirklen den første del af dagen, og den anden del af dagen. Nå, jeg troede lidt, det var natten, den anden. Nej. Okay. Hvis der kommer nedbør, så laver man prikker. Hvis der kommer rigtig meget nedbør, så laver man rigtig mange prikker. Hvis det er tørvejr, så laver man ingenting. Næste dag, så laver man den næste cirkel. Kigger på vejret igen. Og hvad var det for en dag, man startede? Hvad var det, du sagde? Vi starter første juledag. Første juledag, den 25. Okay. Så gør man det de følgende dage. Helt ind til og med den 5. januar, Hellig Tre Konges aften. Og så har man 12 cirkler. Nu er det så sådan, så hver cirkel passer til en måned. Og det vil sige, nej, hvor smart. Vejret bliver i januar, sådan som den der er i den første cirkel. Hvis vi nu skal tage den her op, så vil det være nedbør i den første del af måneden. Og så vil det være tørvejr i den anden del af måneden. I februar, der vil det være nedbør, sådan cirka hele februar måned, og så videre. Ja, det kender vi jo fra februar, vi for søren. Ja, ja, ja. Nu er den, der sidder heroppe, den er ikke fra i år. Mm. Og det er måske meget godt, fordi den fra i år, den er virkelig, den er truende. Fordi der var, af de 12 dage, var der 8 dage, der var helt tørre.
Og så er gode råd jo dyre, for så kan man jo godt regne ud, at så bliver der ikke nogen god høst. Jo, oh, ja, det er klart. Med ja. Mindre solen skinner på Hellig Pouls dag, som er den 25. januar. Hvis solen skinner der, ja, så overtrumfer det alle julemærkerne. Og så betyder det, at det bliver en god høst under alle omstændigheder. Og den skinnede. Nå, hvor fint. Ja. Og derfor er det faktisk blevet en god høst i år. Nej, det er skægt. Ja, men du kan måske fortælle lidt mere. Jeg går ud, for jeg skal ud og slå med lægen her, så ja, vi ses sikkert senere. Ja, men det var jo sådan, at man havde får i forskellige farver på det her tidspunkt, og man brugte selvfølgelig også det grå og det brune og det hvide uld, som det var. Men nogle gange så havde man jo lyst til at få noget, der var i nogle andre farver. Og der var det sådan, at almindelige folk, de kunne godt farve de forskellige farver her, de brune og de gule. Hvis de havde fat i den blå eller den røde, så kunne de ikke bare gå ud og finde det. Så skulle de jo have fat i det inden for byen. Eller også skulle de sende deres ting ind til farverne inde i byen. Og for eksempel de her trøjer, som er så karakteristiske, dem strikkede man i hvid uld, og så sendte man dem ind til farverne inde i byen og fik dem farvet. Men til almindelig hverdagstøj, der kunne man jo godt selv eksperimentere med farverne. Og der er masser af muligheder. Når man skal farve med planter, så foregår det i tre tempi. Først så starter man med at bejse garnet, og det vil sige, at man åbner fibrene for, at de kan modtage farven. Det gør vi nu med alun, som er et metalsalt. Før der brugte man også mange andre forskellige metalsalte, men det er jo ikke godt for miljøet, så det gør vi ikke mere. Nu bruger jeg kun alun. Der er også nogle farver, som man kan lave uden overhovedet at bejse garnet, og det er for eksempel de her, som er lavet med grønne og brune valnødskaller. Ikke valnødskallerne, som vi knækker af valnødderne, men de grønne skaller, der sidder rundt om frugten, når de sidder op på træerne. De kan det hele selv. Der behøver man ikke at bejse garnet først. Men ellers, når man skal lave de andre farver, så skal man bejse det først. Alle de farver, der er her, de er lavet med forskellige planter. Undtagen den meget røde, som den her meget røde, det er små kaktuslus, som man har importeret først fra Mexico. Og sidenhen så fandt man ud af, at de der kaktus, som lusene bor på, de kunne også godt bo nede ved Middelhavet, så behøver man ikke at rejse så langt for at få fat i det. Og så er den fine blå her, som er indigo, som også er en plante, der vokser i Himalaya, og som man har hentet, når man alligevel var ude og hente koloniale varer. I begyndelsen der var de her to farver jo meget kostbare, og der har det været sådan en måde, man kunne vise, at man var noget, at man havde blåt tøj eller man havde rødt tøj. Men efterhånden, der blev det også sådan, at almindelige mennesker kunne få fat i det. Grunden til, at jeg i sin tid startede herude, det var fordi, at jeg godt kunne tænke mig at arbejde på et frilandsmuseum. Ja. Men jeg kunne faktisk også godt lide ideen i, at man ligesom har de gamle husdyrracer, man prøver at bevare de gamle gener, og ligesom sætte dem ind i de miljøer, de engang har været i. Ja. Det var det, der tiltalte mig. Ja. Og så heldigvis, selvom det ikke er særlig pænt sagt, så hen anden, jeg ligesom overtog barselsvikariatet fra. Hun kom ikke tilbage, og det er derfor, jeg stadig er her. Mm. Og jeg regner med, at jeg skal pensionere sig fra engang. Mm. Jeg er simpelthen så glad for det. Det er det, der driver mig, det er, at man kan få lov til at arbejde med gamle bevaringsværdige husdyrracer. Lige meget om det er høns, eller om det er en ged, eller om det er en ko, eller får, eller hvad vi nu taler om. Det tiltaler mig ret meget. Og så er det så skønt, når man er ude af gamle eller folk ude, publikum rundt omkring herude, at de kommer hen og spørger om de der sådan ting. Ikke? Og hvorfor så grisen sådan ud, og hvorfor er hønen sådan, og hvad laver man egentlig med dem, og, er det ikke, og har de virkelig været her i 6.000 år? Det spørger børnene jo om, og så siger jeg, at det er selvfølgelig, så gammel kan jeg ikke blive. Mm. Men dengang kom de i hvert fald til Danmark. Så sådan noget, det kan jeg godt lide.
Det her sådan, de er vores fire nye kaninunge, og de er snart 3 måneder gamle. Det er franske vædderkaniner, kalder man dem. Og det er nogen, der skal bo herude på museet, sådan så det er, at vi ligesom har nogle kaniner, som børnene kan komme ind og kæle med. Man må ikke løfte på dem, men man må faktisk gerne sætte sig ned, og så kan de komme hen, så kan man klare dem. Vi er lidt uenige om navnet, men det er 2 hanner og 2 hunder. Og moren, hun sidder herovre i hjørnet, kommer nu fra. Det er bandit. Men det er en, vi har lånt. Hun bor langt væk herfra. På en ø ude i Roskilde Fjord. Der ser ud til at blive lidt vind i dag, så vi skal have drejet møllen lidt, fordi den står ikke i den helt rigtige retning. Og det gør jeg med spillet her. Jeg har en kæde, som jeg trækker ud og gør fast hen på enden af trappen her. Jeg går rundt her, og spillet er jo gjort fast i sådan nogle pæle, der står i jorden, og der er jo pæle hele vejen rundt, sådan at når jeg får drejet møllen, så er der en ny pæl. Ja, nu er vi kommet op i møllen, og heroppe kan vi se den øverste ende af stubben. Det her stykke træ, som er fastgjort nede ved jorden, det er det eneste, der ikke bevæger sig her i møllen. Hele resten af møllen drejes rundt om, og det er den her bjælke, der så bærer hele møllen. Alle de der 32 tons. Foran den hænger sækken, hvor mel falder ned i fra kværnen, der ligger ovenpå. Jeg tror, vi tager den her af. Nej, vi må gøre. Der har vi kværnen, og den svarer fuldstændig til kværnen nede i vandmøllen. Og der er jo lidt mørkt nede, så når jeg viser den frem, så plejer det få lidt lys på, og så, altså det jeg kan gøre er, at jeg kan tage det her drev, koble det fra, fordi så kan jeg dreje stenen. Den skal lige helt op, så den går fri. Og det gør vi jo så også for at demonstrere, at stenen kan dreje. Det er den bevægelse, som stenen har op og ned, og imellem de to yderstillinger skal den så indstilles, når vi skal male. Det er jo så møllerens kompetence.
Risse og Ostenfeldt. Et træskibshus, og det er enlænget. Og det fremgår senere, når vi ser på det. I virkeligheden så har det jo lidt tysk i sig, i og med at det kommer fra et sted, som er tysk den dag i dag. Her er et lille kig, så man kan se, hvor det ligger, så man kan kende stedet. Ej, prøv engang at se. En kæmpe port og tre lukkemekanismer. Jamen, hvor er det lækkert. Og der har stået kreaturer herinde, og også i den anden ende. De var her jo, kreaturer, fordi de skulle ind om aftenen, og især om vinteren, men også for at hjælpe til med at varme huset op. Godt tænkt dengang. Ja, prøv at gå videre. Og alt, hvad man har gemt op på loftet. Og... ej, det er flot. Ja, og så skal I have... så skal I lige med herind. Der er også en udgang her, der var også en udgang her, kan I se. Men herinde, der sad folk og spiste. Der var også nogen, der sov herinde. Nej, hvad har vi her? Det er jo det samtalekøkken. Det kan jeg da se. Og der er nogen, der har fat i den sorte gryde gennem tiderne. Det er der ingen tvivl om. Hvor er det dog lækkert. Det var så her, man både sad og stod, og der blev lavet mad på vej ud nu. Sådan, så er der ikke nogen, der løber med det. Og her ser vi møllen fra denne her vinkel. Ja, her har vi så Fuglevad Vindmølle, som er fra 1832. Det er den eneste af alle de bygninger, som er på hele Frilandsmuseet, som har stået der hele sit liv. Den er simpelthen bygget der og har overlevet. I dag bliver den ikke brugt som mølle, den bliver brugt som en turistmagnet. Nede bagerst kan man se, altså vandmøllen, så tæt ligger de på hinanden. Og vandmøllen kommer vi til at se senere. Men lad os lige gå forbi her, for der er skuespilplads herovre. Og det er et stort rekreativt område, man må sige. Der sidder mange og spiser deres frokoster normalt. Og så går vi lidt videre igen. Det her, jeg går lige over mod øst, kan man sige. Og her, der synes jeg, man skal spile sine øjne op og nyde godt af alt det grønne. Valmue og primula kan jeg se dernede. Det vi hører i baggrunden, det er Grisen, som er et lille lokaltog. Så der er mange måder at komme til Frilandsmuseet på. Der er også busser ude på Kongevejen. Der er også folk, der både går og cykler hertil. Og herover, der har vi... så har vi nogle dyr gående. De er lidt langt væk nu, men de er trukket ned til Bornholmergården, og det er også en af dem, vi kommer til at besøge. Bare vent. Og så er vi så kommet 360 grader rundt. Se, nu toner Bornholmergården frem. Går fra Østerlarsker.
Her der er det skorstenene, der er i fokus, og det vil der være mange steder fremover, så læg mærke til dem. Også fordi de er bygget forskelligt, og der er forskellige byggeteknikker. Kommer vi op i fugleperspektiv og kigger ned og ser hele gården ovenfra. Nu er vi inde i den sidste stue. Efter vi kom ind, der drejede vi først til højre, og så kom vi ned i den sidste stue. Her er vi. Og her er der et kig, hvor vi kigger igennem tre døre. Helt hammershøjsk. Og så står der Søren og Bukke her. Og så er der lukket, hvor jeg lige vil sige. Her der er en meget, meget fin, og der er faktisk også en, der ikke er fin her, men der er forskel på de navler, der sætter gulvbrædderne fast. Og det er typisk, at der, hvor gulvet er mest slidt, det er også der, hvor navlerne er mest slidt. Så derfor kan man bedømme, hvor folk har stået ud fra det. Og her er vi så inde i stuen, der er lige forinden. Og så den dør, vi ser der, det er den dør, vi kommer til at se senere. Og herinde har jeg bare så lækkert. Jeg går lige plads, så kan I bedre se. Her der ligger der eventyrbøger og andre bøger, fordi her der sad man også og læste. Om et øjeblik så kommer jeg over til der, hvor man sad og skrev. Og denne her dør, den har vi faktisk set før. Det er fordi, det er den dør, vi ser nede i enden af væggen i den lange gang, hvor vi har dørene, som rent hammershøjsk står og ser fine og nydelige ud. Den sidste dør, man ser overhovedet, der er lukket, det er denne her dør. Der står også et Bornholmer-ur derovre. Og historien om Bornholmer-urene. Se, der var for, jeg tror vi skal tilbage til 1700-tallet, så var der et skib, som gik på grund. Og det havde en masse urværk med sig. Og det fandt bornholmerne, og så fandt de også ud af, hvad det var til. Det var faktisk til at bygge sådan nogle bornholmerure. Og så byggede de bornholmerure, og det var ligesom der, man gjorde det. Og de havde jo på en eller anden måde også noget af råstoffet gratis, så derfor kom de til at hedde bornholmerure. Vi skal ind i hestestallen. Og hestestallen kan man altid kende på, den er lidt finere end ellers. Ja, det her er her, en hest har stået. Den har været bundet fast. Og så noget som det her, det kaldes et spiltog. T-O-V til sidst. Det er så forbudt, det bør man ikke bruge mere. Man synes, at det var synd, at hesten ikke kunne røre sig. Og det er jo også lidt rigtigt. Men her har de fine heste stået, fordi de har fine heste. Og det, som man kan se her, det er jo også, at selvfølgelig er malingen slidt væk her, der har jo været heste. Men se ellers, hvor fint blåt der har været. Havde det været en kostald, havde der måske overhovedet ikke været malet. Her, der hænger der et lille redskab, som jeg ikke tager ned og viser jer. Men det bruger man rent faktisk til, at hvis pille skal sluge en hest skal sluge en pille, selvfølgelig. Så er det ind med røret ned i halsen. I ved godt, at hestens halse er forholdsvis lange. Og så trykker man det håndtag i her, som man ikke kan se. Det er da fantastisk. Her hænger seletøjet. Her er det smart, og det er godt at se. Det er jo her. Her får de deres, kan vi kalde det, dagre.
Vandmøllen fra Ellested. Ellested ligger over på Fyn. En del af vandmøllen her er tilbage til 1700-tallet. Og det her, det er et yndlingskig, synes jeg. Vi har vandmøllen først, og så har vi Fuglevadmølle. Og så kan vi lige ane sorgen fri bagved. Godt indenfor er vi nu. Her ser vi stuen til højre. Læg mærke til gulvet. Det er sæbevasket. Hvorimod herinde i den anden stue til venstre, når man kommer ind, der er det lakeret. Jeg skal gøre klar til at lave lidt mel. Og nu går jeg over og åbner for vandet herovre ved lugen. Jeg holder godt fast her. Og nu er det i gang. Jeg er nødt til at lukke lidt ned for vandet igen, for ellers kommer man til at køre for hurtigt. Jeg har en lille sæk med noget korn her, og nogle rugkerner, og når de skal males, så skal de herop i karret her. Og nu løfter jeg ned til kværnen, så vi kan få et kig ned her til systemen til den øverste møllesten. Der er to sten, en der ligger stille nedenunder, og så den her, og mellem de to sten, der bliver kornet kværnet og bliver til mel, som falder ud ned i kælderen. Og det foregår her på den måde, at kornet bliver rystet ned i kværnen lidt af gangen i et hastighed, som svarer til det. Det vand, vi har, det vi har lukket op. Ned i sækken, som er sat på der nu, og så har vi en anden mulighed, og det er at dirigere melet op i sigten der. Og det sker i første omgang ved at sende melet ind i den her kop-elevator, der løfter melet op. Altså det er jo det færdige mel, som skal sigtes, som bliver løftet op her. Nu vil jeg hejse den her sæk op, og det bruger jeg kraften til. Ølvrå, en gård, som lå helt ude på, lige midten af Jylland i virkeligheden, og det var hede. Ikke fordi det var varmt, men det var ude på heden. Og her ser vi den sydlige
det var fattig i går. Man kan også godt se på huset, der er ingen fodrem, og jeg har set siden eller tidligere, at der er heller ikke nogen tagrem. Der er bygget direkte på systemene. Ellers så ernærede man sig også ved at strikke. Blandt andet uldsokker. Og hvis man ser taget, så er der selvfølgelig stråtag, men der er også blandet en masse lyng ind i. Og lyngen sætter sig fast. Det gror nærmest på. Og øverst oppe, der ved siden af skorstenen, der ser man, det er græstørv, der er lagt. Og lige nu ser de lidt tynde ud. De har nok været lidt tykkere dengang. Bindingsværket er ikke særlig gedint og stort og tykt. Her har vi to alkover, og det er stedet, det her rum er stedet, hvor man spiser, hvor man sover og hvor varmen er. Her har man stået og lavet mad. Mest har det bestået af kål og andre grøntsager og ikke ret meget andet. Det har været fattigt. Det var både udlændinge og danskere, der ligesom kom og skulle have gang i heden. Så det her, det er et hedeområde. Kan du have det rigtig godt? Og væver olmerdu, hvilket vil sige, at vi har en hørtrang og væver med uldens islet. Det kan blive et tæt stof, der kan bruges til dyner og puder. Den har vi mange af her på museet. Det er det, der hedder en trissevæv. En gammel trissevæv, og det den har lidt svært ved at være i balance her, så jeg skal hjælpe den lidt hver gang. I uldgarnet, indtrådet uldgarn, som vi bruger til at væve med. Mm-hmm. Og her ligger alle de forskellige spoler, vi har gjort klar. Det var meget almindeligt, at man vævede i striber, så vi har lavet nogle forskellige mønstre, vi kan følge. Her ligger der også nogle uldne vikleprøver. Det her er et stykke hørstof, som sad på væven sidste år, og som nogle frivillige har vævet færdigt. Det var også meget vildt at væve hør i hør. Så.
så har vi nogle bondvæve af forskellige slags. Det er jo meget simplere. Man kan væve et langt bånd. Det kunne være et hosebånd eller kant på en kyse. Og der behøver man faktisk bare en krog. Det kan være en vindueskarm eller og så sig selv i den anden ende, og så kan man sidde her og væve. Det gør vi nogle gange ude på gårdspladsen, når vejret er til det. Nu er jeg rykket udenfor i solen her og sidder og væver bånd. De kan jo bruges til pynt på huer eller på forplader. Ja, det er jo en enkel måde at lave et skel på. Tør den ned. Får vi det ene skel. Og så hiver vi op, så får vi det andet skel. Så skal man lige huske, hvor man er kommet til. Og det kan jo laves på mange forskellige måder. Her er en, der er i noget uldent garn. Det er lidt kraftigere. Så havde man faktisk en helt anden måde også at lave bånd på med sådan nogle brikker. Det kalder man brikvævning. De bliver nogle meget flotte, tætte bånd på den her måde. Så det er bare eksempler på nogle af de ting, vi sidder og arbejder med, når frivillige er her. Her har vi så det, vi kalder herregården, Fjellerup. Nogle steder er den beskrevet som en lille herregård. Der er mange af os, der synes, den er pænt stor. Og den er kommet til Frilandsmuseet i flere portioner, i flere afdelinger, af flere gange. Og det sidste, der er kommet, det er hovedbygningen, som er at finde her inde bag ved træerne. Her skal man lige lægge mærke til årstallet. Det siger sig selv, at det er spejlvendt. I midten af gårdspladsen, der har vi køkkenmødingen, mødingen. Så skal vi også lige kigge ind herover. Der. Det er rummet bag ved køkkenet i Fjellerup, og der er rigtig mange ting stablet op, og det er noget af det, der bliver brugt i løbet af de fremvisninger og de... Det her det er en forlængelse af køkkenet. Det er her, at skoleklasser og studerende kan få lov at lære lidt om, hvordan man lavede mad i de gamle dage.
og se haven. Vi skal også ud i haven bagefter, det kan vi ikke lade være med. Her ser vi så den facade, der vendte ud mod haven. Og det er lidt af det, jeg gerne vil prøve at vise. Det er jo en have, som er bygget op nogenlunde, som den var der i Fjellerup, som ligger på Djursland. Sikke et syn. Blodbøg, almindelig bøg, ahorn dernede. Ja. Hold da op. Prøv at se den vej også der. Det er så stadestuen. Det var den, jeg nævnte før. Her har man virkelig hygget sig. Og hvis man ser det i virkeligheden, så er det en fornøjelse at stå og kigge på. Om det så er væggene, så er de også fint dekoreret. Jeg har lavet mig fortælle, at det faktisk er facaden ud. Ja, det var så den fine stue. Nu er vi på vej igennem gangen ind til det næste rum, vi skal se på. Nu kommer vi til billedsektionen. Det næste, vi viser, er de tegninger og de fotos, der hænger rundt omkring på hele herregården. Og det er ikke sådan, man, når man går rundt, at man altid lige lægger mærke til dem. Frilandsmuseet er så mange ting. Også blomsterne. Der er blomster overalt. Her kommer der et lille kig ind i haven. Nede ved nordindgangen. Det er ikke kun Frilandsmuseet, der får besøg her. Der er også blomsten, der har fået besøg. Her har vi en artiskok i nærmest op i 2 meters højde. Den er besøgt af adskillige bier. Artiskokken er jo en yndet spise blandt os mennesker, men bierne kan også godt lide den. Jeg tror ikke, jeg tæller forkert. Jeg har så det. Der var næsten 20 bier bare i en af dem. Prøv at se de der kaffemøllen derhenne. Og se en gang, der har vi Madame Blå udstillet. Og der er konserves. Og jeg hæfter mig særligt ved Ota Solgryn. Det var der min morgenmad i mange år. Her har vi ritualskabet. Ost, pølse, mange oste, flere pølser. Og så kommer vi over i tobaksvareafdelingen lige om lidt her. Ja, måske. Og så en ting, der er helt vigtig, det er æsken, eller
dåsen deroppe med den store Marie. Mariekiks. Ældst her, jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, men interessant, at man kan gøre sådan noget. Repræsentanter fra Carlsberg, fra Tuborg og andre steder. Se de flasker. Jeg kender jo de der etiketter. Og her der har vi vinafdelingen. På det tidspunkt der har man også flasket vinene selv. Men Madeira kan jeg se, og noget Bordeaux-vin. Og kirsebærvin, det er nok fra danske kirsebær. Det er jo en teknik, de brugte til at male med. Vi har i hvert fald Cliff her. Hej. Så ser vi sådan lige et teenageværelse fra, 70'erne. Vi har været spillet Cliff her på Cliff Richard, vi er unge. Gud hjælp mig også en Yamaha-guitar. Yamaha var i øvrigt meget helt nyt i Danmark i starten af 70'erne. Og det var en rigtig god guitar, man kunne få til en meget rimelig penge. Ja. Og prøv at kigge herover, der er bøgerne, og der er Jules Verne, og Astrid Lindgren, Ole Lund Kirkegaard. Ham kender vi jo godt til. Og så op på væggen, der er der et tidligt billede af Gasolin. Og her på den af, ved siden af Gasolin næsten, der har vi et lille billede af ABBA. Og de to ting sammen viser jo egentlig, hvor vi er hen tidsmæssigt. Gasolin har været længe på banen, og det har ABBA så sandelig også.